Alkohol, aflevering til biaselskab. Alkohol er en fælles betegnelse for kemiske forbindelser med en kovalent hydroxygruppe. Et alkohol er en alkan, altså en kæde af carbonatomer med en hydroxygruppe bundet til sig. Hydroxygrupper bundet til aromatiske carbonatomer kaldes fenoler, og dette betragtes ikke som et alkohol. Navngivning af alkoholer. Man starter med at vende den længste kæde af carbonatomer, der indeholder carbonatomerne med hydroxygruppen til sig. Man navngiver alkanen. Derefter nummererer man carbonatomerne, så carbonatomerne med hydroxygruppen har det lavest mulige tal. Tilføj nummeret på carbonatomet med hydroxygruppen og endelsen ol til alkannavnet. Ved forgrening angives sidekædernes placering og navne i alfabetisk rækkefølge forrest i navnet. Er der 2, 3 eller 4 ens sidegrupper bundet til carbonkæden, angives de med forstavelserne di-tri eller tetra. Disse forstavelser indgår ikke i alfabetiseringen. Her er så nogle eksempler på navngivning. Som sagt, man starter med at finde den længste kæde af carbonatomer. Og vi har en carbon her og en carbon her. Der var den længste kæde af carbonatomer på 2, og der var alkanen etan. Og så har vi jo vores hydroxygruppe her, hvor den sidder på carbonatom nummer 1, og derfor hedder den etanol. Grunden til at den ikke hedder etanol, det er fordi lige meget hvor hydroxygruppen sidder henne, så er vi altid på carbonatom nummer 1, derfor hedder den bare etanol. Så et lidt mere kompliceret eksempel. Den længste kæde er herfra. Der. Der er i alt 5 carbonatomer, og derfor hedder den pentan. Vores hydroxygruppe sidder på carbonatom nummer 1, derfor hedder den pentanetol. Så har vi 2 metylforgreninger, en her. De sidder på henholdsvis carbonatom nummer 2 og carbonatom nummer 3. Og derfor hedder den 2,3 dimethylpentanetol. Og dimetyl, fordi vi har 2 metylet molekyler. Så er der også noget, der er primære, sekundære og tertiære alkoholer. Det afhænger af, hvor mange carbonatomer, som er bundet til det carbonatom, hvor hydroxygruppen er bundet til. For eksempel på den her noget, der er bundet et carbonatom til det, der er bundet en carbonkæde til det carbonatom, hvor hydroxygruppen også sidder på. Og det er en sekundær alkohol, fordi der er bundet 2 carbonkæder, en her og en her, til det carbonatom, hvor hydroxygruppen også er bundet til. Og det er så en tertiær alkohol, fordi der er bundet 3 carbonkæder til det carbonatom, hvor hydroxygruppen er siddet på. De er henholdsvis her og her. Så forbrænding af alkohol. Man starter med, at man selvfølgelig indtager alkoholen. Så nede i kroppen vil etanolen reagere med ilt, og den er etanal og vand. Etanalen vil så omdannes til eddikesyre, når det reagerer med O2. Så ser vi her, vi har 2 CO3, COO plus O2, og det er så lige med, og det reagerer så til 2 CO3, COOH, altså en carboxylsyre eller eddikesyre. Og så vil eddikesyren forbrændes til kuldioxid og vand, og det sker sådan her, at eddikesyren reagerer med ilt, og så vil det så sende den kuldioxid og H2O. Så er der her noget teori om det forsøg at lave, og jeg lavede rødbedeforsøget. De fleste planteceller har et centralt vandfyldt vakuole, der udfylder op til 95% af cellens cytoplasma. Vakuole er fyldt med det røde farvestof betamin, og betaminer har så den røde farve, som forbinder med rødbeder. Alkohol har så den evne til at gøre vakuolemembranen flydende, og derfor vil betamin så komme ud i vores opløsninger.
Måden alkoholen gør det på, det er, at alkoholen ligger sig mellem membranens fosfolider, og det er fosfolid, som har en hydrofil ende og en hydrofob ende. Og så alkoholen vil så ligge sig mellem de to fosfolider, og gør sådan ikke længere binder sig til hinanden, og på den måde vil membranen så blive mere flydende, og betamin kan komme ud i vores opløsning af vand og alkohol. Så her er fremgangsmåden. Man starter med at fylde små bærglas med vand og alkohol med en alkoholprocent på 0, 10, 20 og 30%. Derefter skal man rødbeden ud i små tern, og man skal sørge for, at de har samme størrelse. Dernæst skyller man den grundigt igennem for at få de ødelagte vakuolemembraner ud af rødbeden. Man kan ikke undgå at få ødelagte vakuolemembraner, når man skærer igennem rødbeden, for så vil kniven ødelægge membranerne. Dernæst tørrer man rødbedeternene grundigt, og så overfører man ternene til bærelastene med et pincet. Der skal være 2 tern i hver bærelast. Så rører man forsigtigt rundt i bærelasten med en træpind en gang imellem. De skal stå i cirka 10-20 minutter, og mens de står der, så jagttager man så, hvad der sker nede i bærelastene. Så har jeg sådan nogle resultater af forsøget. Vi kan se, at herude til venstre, der har vi vores alkohol i procent. Her i midten har vi sådan nogle jagttagelser. Og så herude til højre har vi sådan noget absorption i området 536. nanometer, som er fundet ved hjælp af et spektrofotometer. Og vi kan se, at jo mere alkohol vi har i vores blanding, jo mere bliver det absorberet. Så ud fra forsøget kan vi konkludere, at jo mere alkohol der er en blanding, jo mere farve kan man også få ud fra rødbederne, i det at der vil være mere alkohol til at ødelægge vakuolemembranerne i rødbeden. Vi kan også konkludere, at alkohol kan bruges til at ødelægge cellemembraner, og jo mere alkohol der er i, jo mere effektivt vil det gøres. Og her er sådan en fejlkilder ved forsøget. Den første fejlkilde, det kunne være upræcise blandinger af alkohol, hvis man simpelthen ikke får blandet præcist 10, 20, 30%, men man måske har fået 8, 12, 35%. Så det er også få forkerte resultater. En anden fejl kan være, hvis rødbederne ikke er skyllet ordentligt igennem, inden man kommer den ned i vores alkoholblanding. Fordi som jeg sagde før, når man skærer rødbederne i tern, så vil kniven ødelægge nogle af vakuolemembranerne, og så vil noget af hvad det hedder, vitaminen også komme ud i vores blanding, selvom alkoholen ikke er ødelagt det. Som vi så skulle se i vores forsøg, så havde vi ikke fået skyllet vores tern ordentligt, fordi vi ved 0% alkohol alligevel har kunnet absorbere noget, eller kunne observere noget farve i vores blanding. Og så den sidste fejlkilde, det kunne være, hvis rødbedeternene ikke er lige store. For hvis nu har jeg en stor og en lille rødbedetern, så vil alkoholen kunne arbejde på et større overfladeareal af rødbedeternene, og så vil alkoholen have flere vakuolemembraner at kunne ødelægge, og så vil der så også komme mere betamin ud i vores alkoholopløsning.